Hej. Sådan der. Dette er Peplos-koron. Det er en marmorskulptur fra Athena Akropolis, som er fundet i slutningen af 1800-tallet. Og så er den så fra arkaisk tid ved cirka omkring 530. Og hun står helt lodret, som I kan se, så hun er slet ikke i bevægelse. Og den er egentlig i meget god stand, men lige noget ved næsen og ved brysterne og bunden af kjolen er en lille smule beskadiget, og den ene arm, den mangler fuldstændig. Ellers så er den i god stand, og ved første øjekast, så tror man, at hun har peplos, men det er altså et skørt, hun har på, som er åben foran, med en kappe, som er en epibleme over skuldrene. Så der er ingen åbning i stoffet langs benet eller over højre overarm, hvilket så også beviser, at det ikke er en peplos. Og i de år, hvor man fandt kvindestatuer på Akropolis, der var deres dragter bestemt til enten at være i chiton eller en peplos, som afvigede noget fra en af de to, som blev kaldt stilisering. Ja. Og beskrivelse og analyse af detaljerne i statuen, der kan man se, at hendes hår, det er ligesom den her hjelm, og der er intet fald, og det er bare indridset, og vi har gammelt det der perlehår, og der er sådan intet 3D-effekt, det er bare indridset, og ansigt, der kan man sige det arkaiske smil, altså at hun smiler, men altså i kinderne er der sådan intet bevægelse, hun har ikke nogen tårekanal, og hun er ikke naturlig, og også at man kan se, at hendes pande, at der har man ligesom kan se, at det overhovedet ikke sådan er halv, hun er meget sådan fra pande til øjenbryn, der er ikke så meget plads, og hendes ben, det er, meget lang og firkantet, og hendes krop er bare altså meget generelt firkantet og indridsede detaljer, og også bare generelt, der er den meget unaturlig, fordi at det er meget, altså, nu kan jeg forsøge at komme til. Ja, at hendes overkrop er meget firkantet, og også hendes hals, den er meget, meget tyk. Så der kan man ligesom regne ud, at ligesom ved brugt, den kunne holde ansigtet, og også hendes ansigtsproportioner er heller ikke naturlige. Og der er meget langt i forhold til taljen, og det ligesom bare er et indhak igen, og det er ikke så naturligt. Og benene og kjolene fortsætter bare ned efter taljen, og det går bare ligesom lodret ned som en søjle, og de er meget lange, og den ene arm falder, hvor igen at faldet på kjolens ærme bare er ridset ind, og der er lidt detaljer sådan på det nederste af skørtet og i siderne, men igen, det er bare ridset ind. Og så vores statue, hun har sådan en historie bag sig, som vi så vil komme lidt ind på. Og statuen er sådan set som en af de smukkeste statuer af unge kvinder, der er blevet fundet i Akropolis i slutningen af 1800-tallet. Og man fandt først statuens hoved, og så underkrop, og der troede man ikke, de passede sammen. Og det var først, da man fandt sådan overkroppen, at man sådan var klar over, at de ligesom hang sammen. Og det er fordi, at underkroppen er præget af sådan tidlig arkaisk tid, mens ansigtet og håret har sådan træk fra en senere periode. Og statuen den var oprindeligt malet, og i 1887 der offentliggjorde Valeros Steitz en farvet udgave af statuen. Og da statuen den blev farvelagt, efter man havde kigget på restfarverne, der opdagede man, at der er mønstre på kjolen, og det er sådan nogle dyreafbildninger. Og de gik så ned her i midten af kjolen. Og dragten med dyr på er en epidytes, og den brugte man sådan, den stammer oprindeligt fra den nære orient, og her var det sådan et symbol på, at man var en hersker. Og da grækerne overtog den her dragt, så brugte man den til sådan at hylde de højtstående gudinder. Og på arkaiske vaser fra Athen, der ser man, at Athena er iført den her dragt. Og grundet ansigtet og håret er statuen fra senarkaisk tid, og i den her periode vil man normalt placere det ene ben foran det andet hos statuen, men det er så ikke tilfældet her. Og benene er samlet og står lige, og derfor er det så, kan man argumentere, at det er en gudinde, og det er så enten Athena eller Artemis.
Og så altså på den måde har man så bevist, at navnet på den her statue er meget misvisende, da det hverken er en peplos, men det her skørt med en kappe over. Og dragten beviser herover, at det er tale om en gudinde og ikke en kor. Og så vi har så valgt at sige, at det er Athena, vi har med at gøre. Ja. Kontrast af statuen. Ja, statuen, og det er jo så den her Athena Lemine. Ja. Og den er så fra 450 før Kristus, og er altså klassisk tid, og originalen det er fra Dresden i Tyskland. Og den første store forskel, som er på de her statuer, det er især højden, hvor den yngste Athena, den er en del højere, hvilket også indikerer, at hun er en gudinde. Og gudestatuer, de blev ofte lavet meget hårdere i forhold til de andre. Og hun er altså iført en peplos, som er dekoreret med de her mange forskellige mønstre. Og så derfor så kan vi se, at håndværket det er meget bedre på den her tid. Og perspektiveringen af statuen, der har vi så sagt, at statuen den er placeret foran den østrigske parlamentsbygning. Og den skulle have været opført mellem 1893 og 1902. Og statuen den står lige så ret som vores arkaiske Athena. Så altså meget ret og ingen bevægelse, men har altså samme indridsninger og dimensionelle detaljer som den yngre Athena. Og hun er blevet tilført guld nok for at vise, at hun også er gudinde og meget mægtig. Yes. Mange tak og have en god dag.